Ja klar, Madeline, nee. Ja, så er vi tilbage live på Facebook med herredoublekampen mellem Frankrig og Norge. Og det er Ole og Benny fra Norge, der møder Philip og Kanté og Damien Aure fra Frankrig. Begge to tidligere og nuværende verdensmestre. Kanté naturligvis med de fleste. Han har vundet 14 verdensmesterskaber i sin tid i henholdsvis triple og præcisionsskydning. Og det er så anden runde i landskampen. Og første runde endte med, at Frankrig vandt herresinglen. Han spillede Philippe Kanté. Og de vandt mixed-stilen, og der blev spillet uafgjort i damesingle. Og der var et point til Norge i denne runde. Og stillingen er 3-1 til Frankrig. Som lægger ind for Norge. Han startede sin landsholdskarriere allerede i juniorårene. Og hans makker Benny har vi jo set utallige gange til både Hedebro, København Open og optrædende for det, for det norske landshold til VM og EM. Dobbelt. Norge mod Frankrig, og der er stillingen 2-1 til Frankrig. Okay. Den var lige kort nok. Spiller Danmark A mod Danmark B på TV-banen, som bliver sendt på Sport Live. Der er der også tale om herredouble og damedouble. Thank you.
oplever desværre i øjeblikket lidt tekniske problemer med land på Estland for vores sendeudstyr, så det kan godt være, at vi på et eller andet tidspunkt forsvinder. Men vi må bære over med os. Vi gør vores bedste. Ja, så håber vi, at vi har løst problemet med vores strømforsyning og regner med at fortsætte indtil kampen er færdig. Der spilles som sagt på tid, og det er 45 minutter, for der er mange kampe, der skal afvikles i dag og i morgen. Og vi skulle gerne være færdige til i morgen kl. 1, så alle kan komme hjem i tide, passe deres arbejde på mandag. Det var 2 point til Frankrig, og stillingen er 5-1. Damedublen på banen ved siden af lavede Norge 3 point og fører med 4-2. Og her blev den norske indlæg en smule for kort. Og de står nu over, hvad de skal finde på. Og det ser ud, som om de bliver enige om at forsøge et løft på den kugle, der blev for kort. Og prøve at løfte den med ind. Ja, det blev så et direkte indlæg. Men som løft var det jo flot, fordi kuglen blev i området og blev pointtællende kugle. Og det var jo meningen, at der skulle have været 2 ind. Således at den franske skytte ikke kunne fjerne begge 2 og ende op med pointet. Men det gik jo godt. Grisen ud i ny runde. Endnu et for kort indlæg fra Kantes side. Ja, nummer 2 i kampen. Sjældent at se fra hans hånd. Han har jo i mange år været skyttet nummer 1 klart for Frankrig. Og i de senere år har han primært faktisk spillet som indlægger på det franske landshold, når han har været med til
VM og EM. Ligger Frankrig med 2. Det var formentlig nøjagtigt, hvad Frankrig de ledte efter, nemlig en perfekt stag. Således at det ikke var givet, at Norge kunne lægge en, der var bedre. Og det resulterer også i, at Norge med overtal af kugler vælger at skyde. Det var et fornuftigt svar fra Norges side. Frankrig ligger stadig med 2. Men Norge har en kugle mere end Frankrig. Og i damedoublen scorer Norge igen 3 og kommer på 7-2. Svært ved at vurdere, om det sidste franske indlæg er 1'er eller 2'er. Men det vil vise sig. Det ser ud som om den er 2'er. Og at Frankrig prøver, eller Norge prøver at lægge yderligere 2 ind. Den ser umiddelbart ud, som om den er for bred. Så er det spørgsmålet, om der skal skydes for at få den med. Det ser ud, som om det er det valg, der bliver taget.
kunne godt ligne træ. Og det var det, og så er stillingen 5-4 til Frankrig. Turneringen her i weekenden i Hedebo, den adskiller sig fra, fra VM, hvor man jo spiller om VM i damesingle, VM i herresingle, VM i damedubbel, VM i herredubbel og VM i mixdubbel, hvor her denne turnering er ment som i hovedsagen en træningsturnering, hvor man har besluttet at sige, at det er en holdturnering, og det er én samlet vinder som et landshold, og ikke et spørgsmål om, hvem der vinder de enkelte kategorier. Super indlæg af Ole. Og der bliver svaret med en karo. Så er det ligesom på plads. Perfekt indlæg. Super. Skuddet var i orden, og kontraen gjorde ikke den store skade, men resultatet er, at Frankrig ligger med 3. Ud af 3 mulige. Ej, da Frankrig har 2 tilbage. Kanté har lagt en ind. Så det er 2-2 i kugler. Og det gør, at Norge har chancen for at udligne stillingen, eller bringe sig foran med en, hvis ikke Frankrig udnytter sin sidste kugle optimalt. Forsøger Norge at låse den bedste af de franske kugler, og det lykkes ikke helt.
Perfekt skud fra Kanté. Efterlader Norge med mulighed for et point. Hvis de kan lægge bedre ind, end den, der ligger. For det er jo sandsynligvis være for farligt at tage skuddet. Og hvis han misser, så ligger Frankrig med 4. Og de norske damer, de suser bare derudad. De har lige lavet en 3. runde mere til stillingen 10-2. Det endte med 4 til Frankrig, og så er stillingen 9-4 til Frankrig. Er det? Nu bliver der dømt, at den skal være den tilladte afstand fra ringen på den anden bane. Derfor får Norge lov at flytte risen, da den ikke er lovlig. Så det var et mis fra Norge og en snitter. Og det efterlader dem jo i et relativt kraftigt kugleunderskud, som kan blive afgørende for runden og måske endda kampen. Super indlæg igen fra den norske indlægger. Han har spillet stabilt. Men når man møder så gode skytter som de to på det franske hold, så skal der også noget specielt til. Ho, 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 ho. Ja, der kan man nogle gange sidde og spørge sig selv, om det nu var med vilje. Men griseflyttet var ikke. Det er jeg overbevist om. Ja, nu er det norske hold godt klar over, at det er ved at være sidste udkald, så de prøver at skyde efter grisen for at få runden om.
Også her er det godt nok sort ud for Norge. Frankrig ligger med 2. Norge har 1 tilbage, og Frankrig har 4 kugler tilbage og skal bruge 4 point. Det er hårde odds. Det er svært at forestille sig, at de overlever det. Ja, det er slut. Frankrig vinder herredublen. Ja. 13-4. Og vi slår over på damedublen på banen ved siden af, hvor stillingen er 10-2 til Norge. Og Frankrig laver 4 og reducerer forspringet. Det norske forspring til 10-6. Franske damer, eller de norske damer, har spillet ret stabilt, og der er for mig ingen tvivl om, at hvis de fortsætter på samme niveau, så vinder de også denne her kamp. Indlæg, der er for lange fra den tyske dame. Det er franske dame, undskyld. Ja, jeg fik lige øje på en tysker ude i øjenkrogen, det var derfor. Fint skud fra den norske pige. Og Norge ligger stadig. Med den mørke kugle foran grisen. Godt indlæg fra den franske skytte. Oi. Den var ikke god. Så Frankrig en kugle tilbage, og Norge har 3, ja. Indlæggeren har 2, og skytten har 1. Den kommer ind til point. Thank you.
Nogle vælger at skyde for at lukke kampen. Yep, så ligger der to. Så mangler de kun en. Hvis I er lurt, de lukker nu. Ja, det tænker jeg, de gør. Stabilt lagt, og Norge vinder 13-6.